bid af æblet og kigger på æblet, så får man det der chok. For indvendigt er det pillerøden. Det interessante er, at udadtil så æblet frisk og sundt ud. Rådenskaben kom ikke udefra, men den kom indefra. Der var altså begyndt en forrådnelsesproces inde i æblet, og som langsomt bredte sig ud igennem æblet. Men det blev først opdaget den dag, at man tog en bid af æblet og så, hvad det virkelig var inde i. Og det er det, der var kendetegnende for Laodikea-menigheden. Udadtil så alt flot og fint ud. Alt så ud til at være i sin skønneste orden. Men herinde, der var tilstanden en helt anden. Og det er der, hvor Jesu røst går ud og siger, pas på! Jeg ser ikke på det ydre. Mennesker ser på det ydre. Men Gud, han ser på, hvad er der herinde? Hvad bor der herinde? Er det sundt og frisk? Er der masser af salt, som holder det frisk og bevaret? Eller er det kommet for meget sukker ind, som ødelægger og skaber fordærv, og hvor forrådnelsesprocessen er gået i gang? Lad os vende tilbage til Johannes åbenbaring kapitel 3. Og lad os læse, hvad det er, Jesus han siger om menigheden her. Jeg synes, det er fantastisk, når man læser disse sendebreve, og også når man ser sendebreve til menigheden i Laodikea. Det er, at Jesus kommer ikke kun med en fordømmelse, men han viser sin store nåde ved at sige, jeg advarer dig. Jeg giver dig en sidste advarsel. Og så begynder han at beskrive den tilstand, som råder i menigheden. Fordi han ønsker, at de skal få deres øjne åbnet, så de kan se og forstå, at de er slået ind på et vildspor. Og lad os læse vers 17. For Jesus han siger, fordi du siger, jeg er rig, jeg har vundet rigdom og trænger ikke til noget. Det var den skinnende facade ud af selv, som viste, at alt var i sin skønneste orden. Vi kan det hele, vi har det hele, vi mangler ikke noget. Men så sætter Jesus fingeren på det ømme punkt bag ved facaden. For så siger han, og ikke ved, og du ved ikke, at netop du er elendig og uværdig og fattig og blind og nøgen. Her står Jesus over for en menighed, som giver udtryk for, at alt er i sin skønneste orden, og de har styr på det hele. Vi er rige på alle måder, vi tror jo på Gud, og vi forkynder hans ord. Men de havde tilladt noget, som var kommet ind i menighedslegemet, som havde forpestet legemet, og som havde gjort, at Guds ånd var nødt til at trække sig bort derfra, og uden at vide det, var de blevet blinde, så de ikke kunne se, hvad det var for en vej, de havde slået ind på. Men så er det, at Guds nåde, den kommer fantastisk ind. For så siger han til dem, at han råder dem til at købe øjensalve, til at salve deres øjne med, så de kan se. Jesus kommer først med en advarsel, og han revser dem på den vej, de er slået ind på. Og så kommer han med et råd. Læg mærke til, at Jesus kommer ikke og tvinger sig ind. Hvad var det, at det stod i vers 20? Se, jeg står for døren og banker på. Jesus kunne have tvunget sig vej ind, men Jesus banker på og tilbyder sin hjælp. Jesus kommer for at vise sin nåde til en menighed, som er blevet forvildet, som er blevet blind, som ikke har set, hvad det er for en vej, de er slået ind på. Og Jesus sender en advarende røst ud og siger, kom og køb øjensalve hos mig. Lad mig få lov til at komme ind.
Lad mig få lov til at sende min hellige ånd til jer, for at genoprette det, som er ødelagt, det, som er skadet. Men det er op til menigheden selv, om de vil rette op på det. Jesus opfordrer dem til at vende sig om. Omvende sig betyder at ændre retning, at skifte kurs. Men menigheden havde valget på deres side. De kunne vælge at sige, jamen vi har jo alt, vi mangler intet. Hvad er det, at du prikker til? Hvad er det, du mener, der er galt? Vi holder os i ordet. Men Jesus havde set, at bag ved den ydre facade, der var der noget, der var begyndt at forøjne. Og desværre lever vi i den tid, inden Jesus kommer igen, hvor der vil være mange kristne, som udadtil har en facade, der siger, at alt ting er i orden, og at alt er i sin skønneste orden. Men bag ved facaden er forrådnelsen begyndt. Og det er der, hvor Jesus kommer og siger, lad mig få lov til at salve dig med min øjensalve. Lad mig få lov til at begynde på ny. Men vi ved, at der er mange, der vil falde fra. Paulus siger det klart og tydeligt i sine breve, at i den sidste tid, at der er mange, der vil falde fra troen. Og når Paulus taler om frafald, så taler han ikke om frafald fra troen på Kristus. Nej, han taler om frafald fra sand kristendom, som er funderet i Guds ord, hvor mennesker lever i overensstemmelse med det, som skriften siger. Lad mig tage et eksempel på vildfarelse. I 1994, det er efterhånden et par år siden, blev der på en norsk bibelskole undervist ud fra Johannes åbenbaring om dyrets mærke, som vi jo kender som dyret med tal 666. Og de unge mennesker fik at vide, at dette mærke, som alle mennesker vil blive tvunget til at tage på sig, blot er et lille, ubetydeligt tegn på huden, som ikke har nogen betydning. For Gud vil tilgive de kristne, som tager imod mærket og tager mærket på sig, for de skal jo have noget at spise, samt andre fornødenheder. Så det vigtigste for dem er at bevare troen på Jesus. Hvis de gjorde det hele vejen igennem, så ville Jesus tilgive dem. Kan I høre, hvor farligt det her det er? Det lyder sandt. Det lyder rigtigt. Men når vi kigger efter i skriften, så ser vi, at det er en vildfarelse. For det er ikke det, som skriften siger. Skriften siger klart og tydeligt, at den, som tager dyrets mærke på sig, går evigt fortabt. Men skriften siger også, at dem, som vinder over dyrets mærke, er dem, som Gud vil bringe til sit bryllup i himlen. Så Gud vil altså give disse mennesker, som holder fast i hans ord, og som siger nej til at tage dyrets mærke på sig, vil han give en overnaturlig kraft og styrke til at stå imod, om end det vil betyde store vanskeligheder for en begrænset tid. Lad mig tage et enkelt eksempel mere. For nogle år siden, så talte jeg med en forkynder, jeg skal ikke sige, hvem det var, for jeg kender ham. Han var af den overbevisning om, at helvede blot skulle forstås bogstaveligt. Og det har jeg hørt rigtig mange præster sige. For Gud kunne jo umuligt være så ond, at han ville pine mennesker i en hel evighed. Og det er denne forkyndelse, man hører i endetidskirken. Det var denne forkyndelse, man hørte i menigheden i Laodikea. Men kære venner, lad mig slå fast, at såvel som at himlen findes, på samme måde så findes helvede og ildsøen også. Og vi behøver bare at gå til Lukas, det 16. kapitel, vers 19-31, der handler om den rige mand og den fattige
Lazarus, hvor der står, at den rige mand pintes i helvede. Og hvor han spørger om det er muligt, at Lazarus kan komme over til ham bare med en dråbe vand på sin finger og læske hans tunge. For han siger, at jeg pines her på dette sted. Men han får at vide, at der er ikke nogen mulighed for at komme hverken den ene eller den anden vej, fordi der er en dyb afgrund. Men problemet er, at hvis man begynder at forkynde noget, der ser rigtigt ud og lyder rigtigt, og problemet er, at hvis mennesker ikke er grundfæstet i skriften, og hvis ikke man til stadighed tager sin bibel frem og siger, der står skrevet, se efter, hvad siger skriften. Lyt ikke til hvad som helst, men afstem det med skriften, og hvis det er overensstemmelse med skriften, så kan du lade det gå herfra og hernede. Hvis det ikke er i overensstemmelse med skriften, der smider det ud. Men selv i den tilstand, som råder i Laodikea, ser vi netop Guds ufattelige nåde, som vi læste i vers 18. Derfor råder jeg dig til at købe øjensalve hos mig. Og det er det, som Jesus sender sit advarende råb ud i dag. Pas på. Pas på, at du ikke bliver ført vild. Pas på, at nogen ikke leder dig på et vildspor, men køb til stadighed øjensalve hos mig. Tag det til stadighed din bibel frem, og se efter, hvad Guds ord siger. Se efter, hvad skriften siger. Se efter, at det er overensstemmelse med mit ord, det som du hører, der tager det til dig. Lad mit ord salt være den bevarende kraft i dit liv. Lad mig slutte med sendebrevet til menigheden i Philadelphia. For skriften siger også tydeligt, at i de sidste tider, der vil det være en rest, som Jesus vil roses, fordi at det har bevaret troen på Kristus, og ikke er vi i dag fra højre til venstre eller omvendt. Johannes åbenbaring kapitel 3, vers 8. Læg mærke til, dette vers starter præcis på samme måde som sendebrevet til menigheden i Laodikea. Vi læser, at det sendebrevet til menigheden i Laodikea stod der, jeg kender dine gerninger. Læg mærke til, hvad der står her også til menigheden i Philadelphia. Jeg kender dine gerninger. Se, jeg har stillet dig foran en åben dør, som ingen kan lukke. Til vel er din kraft kun liden, men du har holdt fast ved mit ord, og ikke fornægtet mit navn. Og så kommer Jesus med et løfte i vers 10. Fordi du har holdt fast ved mit bud om udholdenhed, vil jeg også holde dig fast og fri dig ud af den prøvelsens stund, som skal komme over hele jorderiget for at prøve dem, der bor på jorden. Fordi du holdt fast ved mit ord. Fordi du var tro over for mit ord, så vil jeg bevare dig. Bevare dit legeme sundt og frisk. Når vi har læst disse 7 sendebreve, så var der én ting, som Jesus spejlede efter i disse menigheder. Han spejlede efter frugten. For hvad var det for en frugt, han fandt i de enkelte menigheder? Han fandt den ædle frugt i menigheden i Smyrna og i Philadelphia, men ikke i de 5 andre. Og derfor vil jeg gerne at fortsætte undervisningen næste gang, at jeg kommer, og der vil jeg tage udgangspunkt, og vi skal bare lige læse det ganske kort her nu, hvor jeg vil starte næste
gang, det er Esajas kapitel